Jo, altså YouTube, Mind.dk Freaks her, eller jeg vil sådan set hedder Mindfreaks.dk, men det var optaget så Mind.dk Freaks her, og jeg skal vise en rollercoaster, som jeg har lavet. Og den ser sådan ud, jeg har ikke fået testet den ordentligt. Bum, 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 bum. Og så kører man her, og så bukker den selvfølgelig. Jeg vil tilbage, jeg skulle gerne fikse den nu. Jeg ved ikke helt, om den er optimal. Jeg var frem tilbage. Nå, men ja, som sagt, jeg ved ikke helt, om den virker, men det håber jeg selvfølgelig, den gør. Det er John. Så skal det selvfølgelig ske. Og det. Jeg vender lige tilbage. Eller det vil jeg så ikke nu. Kan den ikke bære min vægt, eller hvad? Jo, sådan der. Så kommer den herned, og så kommer der selvfølgelig nogen, der bobber det. Ja, og så kan vi bare frem tilbage her, hvor de fikset det. Ja, det er fikset. Det er det så alligevel ikke. Og ja, jeg havde sådan set fikset det, men jeg kom til at bugge det igen. Jeg beklager alle de fejl. Og så kommer man herned, og så kører man videre her. Op her, rundt her. Og så kører man ind i den der, og så slutter over på den her turen. Ja. Men det var vist alt, jeg havde for den gang. Så tak fordi I så med. Vi ses.